Jeg er taget til Sydafrika af alle steder i verden for at få de allerførste køreindtryk af den helt nye Volkswagen Amarok. I en video, som vi præsenterer i samarbejde med Goodyear, som dermed er med til at sørge for, at du og alle andre helt gratis kan se og læse alt det, vi går og roder med her på kanalen. Husk nu at gøre et eller andet aktivt omkring videoen her. Du kan dele den, du kan give den et like, du kan smide en kommentar. Bare du gør et eller andet, det er nemlig en kæmpe hjælp for os. Sydafrika. Aber warum? Næsten 9-10.000 km væk fra Tyskland. Stik sydpå i øvrigt. Ja, det kan der være mange årsager til. Jeg tror, der er to primære årsager til, at man har valgt Sydafrika. Et, Sydafrika er nok et af de lande i verden, hvor der er allerflest pickups. Der er pickups overalt hernede. Altså gamle, ramponerede pickups, dem lige midt imellem, og så de helt nye. Bare der er ladet på bilen, så kan de nemlig også bruge den rent arbejdsmæssigt. Og to, så bliver Amarok jo produceret her i Sydafrika. Så som en gestus fra Volkswagen til det her på mange måder fantastiske land, så tror jeg, at Volkswagen-ledelsen har sagt, vi laver lige den internationale præsentation i Sydafrika. I øvrigt, lige midt i deres højsommer hernede. Jeg sidder her den 6. december 2022 kl. 11.38 i 23 dejlige varmegrader. Og inden jeg giver dig noget om køreoplevelsen på den nye Amarok, så synes jeg lige, du skal have noget af alt den vildt flotte natur, som Sydafrika har at byde på. Og hvis ikke du gider se det, så spoler du bare lidt frem. Fantastisk flot. Og så opleve den kontrast, der er mellem det civiliserede, blankpolerede ydre, og så de mange townships blikskure, som ligger klods op ad motorvejen. Og så er Sydafrika jo en tidligere britisk koloni på godt og ondt. Mest ondt vel i virkeligheden. Og det betyder blandt andet, at man kører i venstre side af vejen hernede. Det skal man lige vende sig til. Men en halv times tid gør meget. Og så skal jeg lige sige, hvis du vil have detaljer om den nye Amarok, så skal du bare se vores video fra tidligere, jeg mener det var i september eller oktober, hvor vi havde den alene i et fotostudie hos Volkswagen i Wolfsburg. Den her Amarok, en 3 liters V6'er med 250 hestekræfter, har jeg haft i et par dage her i Sydafrika. Først så var der lidt kørsel på almindelig vej, og så var der noget offroad kørsel. Det får du lige lidt af her. Yes, så er det offroad. For første gang nogensinde for mig i en højrestyret pickup truck. Det skal nu nok gå, det er jeg ikke så nervøs for. Vi ligger i en kolonne. Jeg ligger lige efter instruktøren, og så kommer der ellers en 4-5
andre pickups lige bagved. Og det er jo altid noget, at jeg er nummer to, fordi så er der ikke nogen foran mig, der kan køre og sænke det hele. For sådan er det altid, når man kører i de her kolonner. Og der står så lige fem søde piger. Halløjsa. Hej. Da-da-da. Men det er jo ikke offroad, som vi kender offroad. Altså, jeg tænker, det her... Nu har jeg ikke set banen eller noget, men jeg tror, det handler om, at det bare er sådan en helt almindelig terrænbane med nogle udfordringer. Fordi vi skal være sikre på, at Amarokken den kan klare det her. Det tror jeg også godt, den kan. Og nu har jeg altså slået den ned i baghjulstræk. Den har seriøst ikke fået nogen udfordringer endnu overhovedet. Det var en grusvej med lidt humbler. Hallo! Altid hyggeligt med tilskuer. Og nu kommer lidt. Sådan. Op på tre hjul. Og bare ved lige om lidt, så siger han, at vi skal holde her, fordi der er nogen, der ikke er med. Det skal jeg hver gang. Just gonna stop here, so everybody can catch up. Ja, så skal vi selvfølgelig vente på nogen. Så det er altid, der er altid nogen, som er for forsigtige på sådan noget offroad her, når man kører i de her konvojer. We're moving hard. Yes. We are rolling. Ej, hvor er det flot her. South Africa. You're beautiful. Jeg kan ikke forstå, hvorfor han starter med at sige, at vi skal køre i 4L. Gate hill descent, when you're going down this little hill, yeah. Hill descent. Den er jo her. Ej, det er sgu ikke. Så må vi se, om den kan kravle op ad den her stejle bakke kun med baghjulstræk. Selvom han har sagt, at jeg skal køre med firehjulstræk og køre i 4L. Det er ikke nødvendigt. På Amarokken kan det hele. I hvert fald sådan noget her. Yes. Piece of cake. Ja, der er jo ikke meget offroad kørsel i det, men det var nu engang, hvad Volkswagen havde valgt, at vi skulle prøve, og så må man jo tage det med. Lad mig sige det på den måde. Der er ingen tvivl om, fra min side i hvert fald, at enhver, der bare er en lille smule habil i offroad eller terrænkørsel, vi kunne klare den udfordring, som vi blev præsenteret for i går i en Volkswagen T-Roc. Det handler om, at frihøjden den skal være i orden, så skal resten nok gå. De to varianter, der kommer til Danmark, de kommer til mig, begge diesel, enten 4 eller 6 cylindre. De to varianter, de vil uden problemer sagtens kunne klare 99% af det offroad terrænkørsel, som vi kan præsentere hjemme i Danmark. Også på almindelig vej går det rigtig godt i den nye Volkswagen Amarok, og her tror jeg, at Fords ekspertise har haft det afgørende ord. Det er jo sådan, at den nye Amarok og den nye Ford Ranger er udviklet i tæt partnerskab mellem Ford og Volkswagen. Ingen af de to mærker vil sige ret meget om det samarbejde. Når man spørger Volkswagen om Ford-samarbejdet, eller spørger Ford om Volkswagen-samarbejdet, så siger de sådan, we don't know, we don't care, we don't, alt muligt. Men det er jo sådan, det er. Der er et stort, tæt samarbejde mellem de to mærker. Og som sagt, hvis der er noget, Fords eksperter kan, så er det at få deres biler, især deres pickup trucks, til at køre super godt. Den mission er fuldført også i den nye Volkswagen Amarok, for den kører rigtig godt på almindelig vej. Jeg sidder godt her bag rattet. Jeg har et super overblik. Jeg føler mig sikker i trafikken hernede i Sydafrika, selvom jeg kører i venstre side af vejen. Det er ikke ret meget venstrekørsel, jeg har kørt, siden jeg fik kørekort tilbage i 1994. Ja, 94. Det er mange år siden. Infotainmentskærmen integreret i midterkonsollen, det kan jeg rigtig godt lide. Det ser super godt ud. Den virker jo rigtig godt, den her infotainmentskærm. Gearvælgeren, den ligger godt i hånden, selvom den ligger i venstre hånd, fordi bilen den jo er højrestyret. Jeg tænker, at det bliver det samme, når jeg skal have bilen hjemme i Danmark en gang til sommer. Det skulle være mærkeligt andet. Og så synes jeg, at den nye Amarok er designet rigtig godt. Det er jo begrænset, hvor meget design man kan putte på en pickup truck. Men det er lykkedes Volkswagen på en eller anden måde at gøre den her rigtig smuk. Jeg synes, den er blevet super smuk.
Volkswagen, I kan være mere end tilfredse med den nye Amarok.